Hey hey! I dag har jeg valgt at præsentere, eller bare kigge på nogle server her. Ja, de er ikke danske, men de er i hvert fald fede. Jeg vil gerne, ja, de er fede nok. Og vi kan lige give jer IP'erne på dem. Det er ikke alle de her, det er bare nogle af dem. Okay, den første, det er Dashwire. Den ejer FearPew. Så den er fed. Så har vi en server, der hedder Deepcraft. Og der kan man så gætte sig frem til, hvem der er den. Det er Ben og Sofie. Jeg har også en YouTube-kanal. Jeg har 4 PV'er også. Ja, det var længere noget. Action PvP kender ikke ejeren. Men fed griefing raid server. Jeg glemte faktisk noget. Griefing raid server. Uden factions, med factions. Så. Hvorfor har jeg egentlig den lortserver der? Sådan der. Okay. Ja. Okay, Action PvP. Man kan gætte sig frem til Action PvP for PvP server. Griefing. Den er fed. Så har vi Excel, PP and the Graph. Det er bare en PP og Graph server. Fed nok. Der har været Legendary Gaming. Det er bare, ja. Det er bare, den kender jeg faktisk ikke så godt. Jeg kan bare huske den, at den er pænt god. Og det er så Armfrunøj, den lægger bare, men den er god nok. I forhold til, ja, den lægger bare. Okay. Så har vi Frame PvP, det er en PvP faction, eller en faction, jo det er den. Jeg skal lige huske, den er også faction, den der. Top. Den er også faction, men ja. Den lægger ikke, men den er hyster for mange enden. Og så har vi så Iceberg. Det er en server, det kan du faktisk lige gå ind på, det er min yndlingsserver, den kan du lige gå ind på. Nå, nu crasher lortet, eller hvad? Ja, nu crasher lortet. Det ja, nu virker det. Det er godt nok. Kom nu. Og det bliver helt sikkert også lave nogle let's play på. Ja. Og jeg har en XP grinder. Ja. Det skulle sådan set bare være server. Så. Jeg har ikke rigtig noget spawn endnu. De er gerne med at få bygget det. Lækker lidt. Okay. Og så går vi lige derovre og kigge. Sidst jeg kiggede, der var der ikke noget spawn. What the? Det var det sgu hurtigt, man skal lige kigge. Så har jeg regler. No using hacks, much x-ray at any time. No disrespect, spam caps or threats. No combat logging, even that. Og man må ikke spørge om ranks, eller items, eller kreativ, eller op. Og ja, det member jeg ikke. Jo, ja. Nå. Okay. No advertising, eller fuck nu hedder. Other servers or sites. Do not faction claim land around spawn. Do not impersonate anybody. Do not say you are not from Planet Minecraft. Jeg har ikke faldet det der med lidt miner. Det mener med, at man får Planet Minecraft. Nå. What the? Har Mystic lavet spawn? Wow, det er en af ownersene, der skulle gøre hvad? Er det donations? Nu ikke.
Chat mods, trail mods, moderators, head mods, stuff. Okay. Okay. Og de har selvfølgelig også donationer. Så det er sgu et fedt spawn, de har fået lavet der. Og de har fjernet det der shit der med, at hvis man går ud, så må man ikke dræbe andre. Man må kun dræbe, når man er gået langt væk. Det synes jeg er fedt. Så. Ja, jeg lægger IP'erne. IP'erne nede i description. Og så må I sgu have en god dag.